Ja, stop. Die ga ik naar doen. Ga ik naar doen. Goed, ouwe. Stop voor skibaden. Amma. Stop. Oef. Shit. De griner af mig. Vi er cirka 120 meter oppe i luften. Lidt mere, tror jeg, end der. Se ud over København. Jeg er i gang med at fotografere for skakkraner. Der skal monteres eller afmonteres noget her. Ja, jeg lever livet på kanten. Fotograf Hanne Valderen Christensen. 120 meter oppe i luften. Plus det løse. Skibakken på Amager. Skakkraner. Tak, Nabo. Hold down.